Jeg er Rikke Magnussen, og jeg repræsenterer det her store projekt Community Drive med tre forskellige fakulteter involveret. Det her projekt det omhandler uddannelse af børn og unge i at transformere byer gennem fællesskabs- og datadrevne metoder. Vi adresserer nogle af de her megatrends, som OECD blandt andet har identificeret. Det her Rise of Citizen Science, hvor viden går på tværs af forskningsinstitutter, undervisning og mange andre sammenhænge. Og som en af vores medlemmer i konsortiet, en smyger vil sige, så kan man sige, at det er en slags smart citizen education. Vi inddrager både Københavns Kommunes store big data og IoT og videnssamarbejde med professionelle og unge. Det her er så byen, og når man skal udvikle byen, så har vi i hvert fald i det her projekt og i mange andre projekter tre aktører: forskningen, kommunens forvaltninger og de her lokale boligområder og fællesskaber. Og normalt så kan man sige, de her store grå indflydelsespile, så er vi gode til som forskere at gå ud og kigge på de her boligområder, se hvad er det for nogle problemer, der er ude i de her boligområder. Og vi får også indflydelse gennem vores samarbejde med kommunens forvaltninger. Ofte er vi også gode til at lave samarbejde med de her forvaltninger, hvor vi hver især har indflydelse på hinandens praksis. Der er nogen, der vil mene, at når man går ud og udvikler et boligområde herude, så har borgerne også en indflydelse. Det er den her lille tynde pil. Vi vil godt forholde os kritisk til, om de rent faktisk har en indflydelse i de her forvaltninger. Mange gange kan der ske det, som der er sket her i det. Nu kan I ikke helt se det her billede. Men i København der er nogle protestgrupper i gang rundt omkring med borgere, der er blevet inddraget, og alligevel ikke synes, at kommunen lytter til dem. På det her skilt, der står, kommunen lytter ikke, hvor der er flere protestgrupper i gang her i Lars Bjørnstræde, hvor det foregår. Så man kan sige, som min gode samarbejdspartner fra Københavns Kommune siger, if you're not at the table, you're on the menu. Og very often de her, er de her on the menu i boligudviklingsprojekter. Det vi gerne vil i projektet her, det er, at der går en reel indflydelse den anden vej. Det kan være i samarbejdet med kommunens forvaltninger. Vi har allerede nogle erfaringer omkring udviklingen i de her boligområder, hvor unge udvikler modeller sammen med kommunens arkitekter, professionelle. Her der er de i dialog med den tidligere teknik- og miljøborgmester fra Københavns Kommune omkring de her modeller. Og også her, hvor der faktisk er en sti, der er blevet rettet ud, fordi at den har simpelthen, deres konklusion var, at den var alt for uhyggelig, den her sti. Så den er simpelthen blevet rettet ud som en del af de her projekter. Så det er den indflydelse, der går den vej. Men vi skal også kigge på os selv. Hvordan får nogle af de her aktører indflydelse på at definere, hvad er det, der skal forskes i? Hvad er det, der er vigtige problemer i det her område? Vi inddrager sensorteknologi, og de unge får adgang til kommunens store data i de her områder. Hvad vil vi bruge de data til, som de her unge indsamler? Det øverste billede er et billede af en ung fyr fra et udsat boligområde, der gerne vil i praktik som forsker, efter vi har lavet projekt. Her der holder han oplæg for forskerkollegerne om, hvordan er det at deltage som forsker og som objekt i de her forskningsprojekter. Men vi skal også sørge for, at de her samarbejdsprocesser med kommunen og forskning, at alle får noget ud af det her, og der er kontinuerligt af produkter, ting, der bliver udviklet, vidensprocesser osv. Det var det. Tak.